Hej, jeg hedder Sebastian. Jeg er i praktik herude hos Guldmand som maskiningeniørstuderende. Jeg søgte egentlig herude hos Guldmand, fordi jeg tidligere har været i hjemmeplejen og i sundhedssektoren, hvor jeg egentlig har brugt en del af de her Guldmand-produkter. Og så tænkte jeg, at det egentlig kunne være fedt at komme med lidt mere at forstå det lidt, og så prøve at udvikle lidt på dem. Så søgte jeg, sendte jeg en ansøgning herud og var til en samtale, snakke lidt om, hvad det egentlig var, jeg godt kunne tænke mig at lave. Og de kunne egentlig se, hvad de egentlig selv manglede. Og så fandt vi ud af, at det egentlig var et ret godt match. Og så var jeg herude. Så startede jeg praktik herude, hvor jeg var lidt på rundvisning allerede på dag to. Så, så havde jeg mit første projekt, som var hegn her, vi kigger på. Og i ugen var om, så havde jeg lige pludselig to forskellige projekter, jeg selv fik lov at stå for. Hvor jeg selv kunne være min egen lille projektleder på det. Og det havde egentlig, det var noget af det, jeg virkelig lidt efter. Hvor jeg selv kunne have noget ansvar og vokse med det. Så det er virkelig, så tog de bare imod mig som en hver ny medarbejder. Hvor jeg bare kunne snakke med dem, og jeg kunne spare lidt rundt omkring på de udfordringer, vi nu engang har. Og de spurgte mig til råd, så jeg spurgte dem til råd, så der var bare super god kemi der. Og det betyder også, at man kommer meget rundt omkring i huset, og ikke bare sådan sidder på sit plads hele dagen. Så lige pludselig så er man ude og snakke med dem i produktionen og se, hvordan de gør det, dem der har det hænderne. Og på den måde bare virkelig været hele managen rundt. Og det har virkelig været sjovt. Jeg kom hertil for at også kunne få en forståelse af hele den proces, der er i at udvikle et nyt produkt. Fra hvor man lige pludselig har et problem til at komme videre til at finde på løsninger, konceptudvikling, design og implementering. Og det kan man roligt sige, at jeg har virkelig været hele turen igennem herude. Det har virkelig givet mig noget tillid til selv at stå for det. Når jeg lige pludselig kommer til kort, så kommer jeg og spørger, og så finder vi ud af det sammen. Så det har været super fedt. Eller noget af det, jeg blev smidt ud for rigtig hurtigt, det var at komme med på noget af det her nyudvikling, hvor de virkelig kunne trænge til at få nogle nye øjne på vinklen og virkelig tænke udenfor. Så ikke at være så traditionel, som vi måske har arbejdet med før. Og det har givet i hvert fald mig lov til at komme med min helt egen altså koncept og udvikling. Så jeg har siddet med noget konceptudvikling og noget CAD-design af de her nye ting, som ikke engang er på markedet nu, som jeg selv skal ud og lave her. Jeg simpelthen også endda bygge det og teste det selv. Det er den her prototype her, og proof of concept på det hele, det har virkelig været noget af det, der er super været spændende. Generelt er praktikken herude meget varierende og meget vekslende, alt fra de projekter, man nu laver. Fordi man er tit, man har flere bolde i luften hele tiden, og hvert projekt kræver nogle nye kompetencer. Både kompetencer fra skolen, men også kompetencer, man bliver nødt til at lære, mens man simpelthen er i praktikken her. Så der, jeg har selvfølgelig godt kunne trække på nogle tråde fra produktionsteknologi og CAD og styrkeberegninger, som har været brugbare i flere projekter. Men også bare været helt nye ting, man lige skal forstå, når man kommer til et nyt firma. Og simpelthen skal lære, hvordan det hele det foregår i virkeligheden. Noget af det, der har overrasket mig rigtig meget igennem den her praktik, det er, mange problemer, de faktisk ikke kan løses bag ved PC'en. Det har tit været, at man er nødt til at rejse op og simpelthen gå ud i hus og høre på de andre afdelinger, de andre ingeniører, det høre, hvad det egentlig lige er, vi gør. Og blive nede i produktionen lige at snakke med dem her, kan I bygge den her, er det her fysisk muligt? Og det er at gå ned og planlægge ordre, det er at bare spare med de andre ingeniører. Både dem inden for mekanik, jeg sidder med, men også bare fordi vi har både hardware og softwarefolk. Og nogle gange så spiller opgaven egentlig bare sammen, så vi er nødt til at snakke sammen om nogle af de her ting her. Og det er super fedt at have alt det her til rådighed under samme tag, så når det endelig fungerer, så kan vi så gå ned og så bygge det, og så har vi det her skønne lab, vi står i, hvor jeg egentlig har været og skruet og drejet og bare leget rundt her. Både med små prototyper og træer, men også når det lige pludselig bliver, når man får nogle del hjem og så bestiller jeg lige pludselig noget stål hjem, og så skal jeg ned og arbejde lidt på det her, og der har jeg været fri mulighed for at have min lille legeplads hernede. Noget af det, der også er rigtig fedt ved den her praktik, det er, at udover selvfølgelig nogle idéer, vi har rundt omkring her i vores udvikling, så tager de egentlig også gerne min input ind i forhold til, hvad vi egentlig kan gøre anderledes i udviklingsafdelingen. Noget af det, der var super fedt her ved at starte i praktikken, det var, at jeg startede på samme tid med nogle andre nye kollegaer, som måske var heldigt, men i hvert fald så kom jeg med ud på nogle af de her introfløb, som de også var ude på over hele linjen, så blev man bare taget imod som en anden ny kollega.
og bliver hilst på og sagt, hvis jeg har problemer med noget i en familiefelt, så kommer du bare over og snakker, og så løser vi det senere. En af de helt store opgaver, der har været i det her semester, det har egentlig været et spændende som det her, som jeg egentlig skulle optimere på, for at få det til at fungere bedre og til at holde bedre fast i en strop. Og der har jeg virkelig siddet med et problem, hvor jeg skulle til at løse det, og både altså, finde på en løsning og gennemteste de forskellige iterationer, jeg nu har lavet. Og det har jeg lavet hernede med vores trækmaskine, som er et af stederne. Modsat skolen, hvor det er meget, hvor det godt kan nogle gange virkelig overfladisk at have en time med den her opgave og så videre til næste fag, så har det virkelig været en opgave, hvor jeg har virkelig fået lov til at gå i bund med detaljerne og virkelig følte mig færdig med opgaven, da den så endelig blev færdig. Et råd, jeg vil give til en, der skal til at finde en praktikplads som maskiningeniør, det var helt klart at starte bredt. Det har givet mig en hel forståelse for, hvad det vil sige at være ingeniør på alle de fronter, man nu kan som maskiningeniør. Det med at starte bredt, så kan man egentlig komme ud og så finde ud af, hvilke dele der er, man egentlig godt kan lide. Og så bagefter på sigt så specialisere sig inden for det, man nu synes er spændende. Det har givet mig i hvert fald en stor forståelse for, hvad det er, jeg godt kan lide. Og det har jeg i hvert fald rigtig glad for. Det har i hvert fald noget, jeg har fået mulighed for hos Guldmand. Med alle de forskellige ting, jeg nu har gået og lavet her. Der har virkelig ikke været to dage, der er ens herude. Og man får lov til selv meget at stå med det og være med lige selv interesserer sig for. De lytter også rigtig gerne på en og spørger vel lidt, kunne du tænke dig noget i den her retning eller den her, hvor jeg så selv har kunnet få lov at vælge en del af, hvordan mit eget praktikforløb det skal være. Så det er jeg taknemmelig for.